Om mit yndlingssted. Jeg har lavet en film om graffiti. Den handler om kærlighed. Jeg har lavet en film, der hedder Teltturen. Jeg hedder Lisa Juler, og jeg arbejder på Humlebæk Bibliotek. Jeg har arbejdet med arrangementer for børn og voksne gennem mange år. Og nu er vi med i et projekt sammen med Ungdomsklubben herinde ved siden af Ungecenteret. Og i det projekt, der vil vi gerne have fat på de unge i Humlebæk. En del af det bliver så at invitere nogle unge mennesker til at deltage i noget, der hedder digital storytelling. Digital historiefortælling er en metode for de unge eller for alle mennesker at fortælle en historie. Man behøver ikke at have så mange forudsætninger heller. Man behøver ikke at være god til at tegne. Man behøver ikke at have lavet film før. Og man kan fortælle nogle små korte historier, som noget, der ligger en nært. At man får nye venner. Ja, og lave en film. Det sociale, og det sociale ved at lave en film. Det er meget asocialt at sidde derhjemme og lave film alene. Så har man ikke rigtig nogen at dele processen med. Graffiti. Stedet er der, hvor det hele startede. Stedet var hos en ven. Han viste mig det. Jeg blev inspireret til det. Jeg begyndte derhjemme, bare på papir. Men det udviklede sig. Kærligheden er ugengældt. Hvad hvis den er gengældt? Hvordan er det at være forelsket? Følelsen er rød. Farven er ubeskrivelig. Tanken er sensuel. Lysten er vores. Jamen, jeg fik til opgave at lægge min lyd, min voiceover ind, og nogle billeder. 2 opgaver. Og så skulle jeg også lige lave andet. Men det tager vi hele vejen. Jeg har jo lært noget om, hvad facilitatorens rolle er. Og det er jo ret vigtigt, når man skal styre en proces og få en rigtig god story circle. Og min rolle som facilitator, ja, det er jo det her med at lære at få de unge til at udvikle deres historie og åbne sig og finde ind til kernen af det, uden at man styrer for meget, men at man hjælper dem i den der proces med at finde historien. Og jeg synes jo, at digital storytelling egner sig til rigtig mange forskellige grupper, både ældre og voksne til mange forskellige emner, når man vil enten udvikle en historie, eller man vil bruge det til noget selvudvikling. Rent har jeg haft en fantastisk oplevelse, og er meget, meget tændt på det, og har lyst til at bringe det ud i hele verden. Jeg synes, det er en genial måde at netop det her at bruge det som pædagogisk værktøj. Det synes jeg er meget, meget spændende.